Velkommen til Active by Charlotte. En helt ny creme- og produktserie, jeg har udviklet til alle os, der elsker at dyrke sport. Her finder du Take Care Spray, Runners Powder, Bikers Cream, Recover Body Lotion, I'm Hot Sun Lotion og en hel masse andre produkter til dig, der gerne vil passe godt på dig selv. Rigtig god fornøjelse med din træning.